det er jo bare Guds grønne natur, det her, i den grad, synes jeg. Og jeg får sådan fred og ro, når jeg kommer herud, så det er et dejligt sted at fordybe sig sådan, i hvad man nu er i gang med at male eller skrive. Det nyder jeg rigtig meget. Der er jo så mange farver her, og dyrene og fuglene, der synger, og køerne, der kommer ind imellem. Det kender jeg ikke. Det er ren eventyr. To dage om ugen tager Yrsa Dunvad ud på Djursland. Ud til hendes ombyggede mandskabsvogn. Her suger hun Guds grønne natur ind under huden, ind i sjælen, og lader den igen strømme ud på et lærred i følgeskab af den glade melodi, der blev hendes. Og det er fordi, jeg er optaget af, hvilken melodi har vi fået hver især. Nogle de har fået en glad melodi, det har jeg selv følt med, og andre har sådan en trist melodi. Og det synes jeg er interessant at finde ud af, hvad er vi for nogle mennesker. Yrsa Dunvad blev billedkunstner, fordi hun måtte forlade verdens bedste job. Hendes liv har været en lang rejse, fyldt med både sten og sol på vejen. En rejse, der har gjort hende til den farvestrålende og glade kunstner, hun er i dag. Den livsglæde og den visdom, som rejsen har givet hende, kommer til udtryk ikke bare i de koloristiske malerier, men også i fire bogudgivelser. Bøger, som hun har skrevet fra hjertet. Vi er i Risskov, i Atelier Underground, hjemme hos Yrsa Dunvad, hvor hun, alt imens et maleri bliver til, fortæller sin historie.